Så vil jeg gerne byde velkommen til Ole Terkelsen, som har noget meget spændende at fortælle os. Ja. Jeg vil gerne lige have lov at starte med at læse det der citat op fra den serbiske seer Mitar Tadabic. Nu har jeg ikke mine læsebriller på, men jeg tror lige, jeg kan halte mig igennem. Ja, det kunne da godt være. Der er også kamera på, så det er da en fin afveksling med lidt briller der. Åh, det blev lidt bedre. Han siger ham, Mitar Tadabic, et lille menneske, som skal åbenbare sig hos et lille folk deroppe i Norden, vil komme til at undervise menneskene i al kærlighed og væremåde. Men denne mand vil få mange falske tilhængere og modstandere, og vil få både medgang og modgang. Menneskene i hans omgivelser vil ikke forstå, hvad ægte menneskekærlighed er. Men hans visdomsbøger og alle ord, han talte til menneskene, skal bevares, og menneskene vil komme til at indse, hvilke vrangforestillinger de havde. Så mere skrev han, eller mere sagde han ikke om manden fra Norden. Ja. Er det ikke 1700-tallet? Lige begyndt af 1800-tallet. Og som sagt, det var sådan en... Han var analfabet og kunne ikke selv skrive. Men så heldigvis så blev præsten interesseret i, hvad det var, han syslede med. Eller havde. Og så skrev præsten det ned, og så blev det så bevaret, ikke? For eftertiden.